Jeg har inviteret dig herind. Du er jo en whisky-kender. Nu skal vi lære at drikke whisky, så du kan imponere din far. Jamen, der kommer sådan lidt citronen, synes jeg. Okay, jeg får kuldegysning. Du er så meget bestået. Din far, han skal passe på, for du bliver hardcore whiskydrikker. Altså. Ja, jeg har jo ikke super meget forstand på det. Jeg vil sige leder. Jeg synes, der er noget bi over det. Du havde ret. Du er bedre kender, end jeg er. Jeg synes ikke æble. Nå, jeg synes stadig, den er meget frugtet. Det var æble. Er det æble? Ja. Skål. Jeg siger korn. Ej, det lyder mærkeligt, men jeg siger altså rugbrød. Jeg vil sige valnød. Jeg tror, jeg går med kirsebær. Ja. Du skal altså være med i en whiskyklub. Ja. Okay, hvem har egentlig haft flest rigtige, tror du? Det har du. Altså, jeg kan jo så sige til dig, at jeg har været i lære hos den bedste. En af eksperterne over for Stauning har hjulpet mig. Er det rigtigt? Mhm. Vi har været derovre simpelthen. Mhm. Hold kæft, de er nogle banditter. Ja. Jeg har nyt whisky i mange år, men alligevel så ramte hun mere plet, end jeg gjorde.